En 2-3, der er en barnevogn. Der er en Niro, den er blå. Velkommen til Autos Vestergaard og den nye elektriske Megane. I dag skal vi se på, hvor praktisk Meganen er. Hvordan er bagsædepladset og hvor stor er bagagerummet, blandt andet til en barnevogn. Vi sammenligner den med en Polestar 2 og den lidt større Mustang Mach-E. Det helt store spørgsmål, det er selvfølgelig, kan vi få barnevognen ned i bilen? Og vi har ikke lavet nogen forudtest, så det kan godt blive rigtig skidt. Meganen, Renault Megane, den har 440 liters bagagerum. Relativt dyb bagagerum, der er ekstra plads nedenunder, vi kan have ledning og sådan noget. Det er vældig fint. Polestar 2'en, det er et helt andet layout. Den går meget dybere ind, men til gengæld så har du ikke helt den samme højde ned fra gulvet af. Her har vi kun 405 liter, den er faktisk næsten 10% mindre end Meganen. Over på Mustangen, som egentlig er en klasse større sammenlignet med de andre, der har vi et bagagerum, den er lidt lige Polestaren, men her er vi nede på 402 liter. Så igen, cirka 10% mindre end Renault. Men inden vi kigger på bagagerummet, og vi måler efter, hvor stort det er, så hopper vi lige ind på bagsædet og ser, hvordan er bagsædepladsen i de tre biler sammenlignet. Vi er nu kommet ind på bagsædet i, hvad der burde være den største bil, Mustang Mach-E. Og jeg har fået Ulrik med mig. Han er en høj gut. Hvor høj gut er du? Jeg er 1,93. 1,93. Jeg er kun 1,82-83-agtig. Og der er selvfølgelig godt med plads i den her. Jeg har god med hovedhøjden, og Ulrik kan være her. Skal vi ikke sige det på den måde? Jo. Og du sad foran før også, så der er rigeligt med plads til knæene også. Der er god plads. Men det er også forventet, at det her det er den største bil, vi har med i testen, så der skulle næsten være plads til os. Nu prøver vi at hoppe over i Polestaren. Så er vi kommet ind i bil nummer 2 om på bagsædet, og vi har stadigvæk Ulrik med. Jeg kan egentlig sådan, okay, være her. Jeg kan lige mærke, det lige snitter op på håret, men ellers så kan det godt være. Der er selvfølgelig en kæmpe kasse i midten, så vi skal ikke være mere end to mand herinde i hvert fald. Og jeg ved ikke, hvad siger vi derovre? Jeg kan ikke være her. Nej, hoveddelen kan godt nok ikke være her. Nej, benen er okay. Benen er egentlig okay. Yeah. Man kan godt mærke, at den er lidt smallere end Mustangen. Det er okay. Yeah. Det er okay. Ikke lige så godt som Mustangen, men fornuftig. Yeah. Lad os hoppe over i den sidste bil, og måske den vigtigste bil i den her omgang. I Renault Megane. Vi er nu hoppet ind i den sidste og den tredje af vores biler, Meganen. Lidt samme historie som Polestaren, det er egentlig okay. Det ligner, at Ulrik har lidt bedre hovedhøjde. Lidt bedre. Vi har heller ikke nogen kardangtunnel. Lidt bedre plads til fødderne. Knædelen er egentlig lidt det samme også for min. Så en ret overraskende positiv oplevelse i betragtning af, at det ikke, udefra ligner det jo ikke verdens største bil. Men pladsen er faktisk rigtig fornuftig herinde i, også om på bagsædet. Ja, altid. Så inden vi lige hopper om og kigger på bagagerummet, så har vi prøvet at smide en autostol om på bagsædet af Meganen. Det er en autostol med base, så igen, det er også worst case, det er en af dem, der fylder allermest på markedet. Men der er faktisk super fin plads til den, og der er også godt med plads til benene for lille junior. Og sædet foran er ikke kørt helt frem. Passagersædet står ligesom, hvis jeg skulle sidde deromme. Så alt i alt rigtig fint med plads på bagsædet af den nye elektriske Megane. Så skal vi have målt bagagerummet, og vi skal se, om vi kan få barnevognen ned i de forskellige biler. På Meganen her, der har vi en bredde, der er ca. 95 cm. Fra bagsædet og herud til kanten, der har vi lige knap 65 cm. Og højden ned fra bunden af, den går rigtig dybt ned her. De har også et fladt batteri, så det er måske det, der gør, at de er løs med det. Der har du 60-65 cm, alt efter hvor tæt du vil på hattehylden. 95 gange 65-65-ish. Og i Polestaren, det er noget helt andet. Det første mål, vi har her,
Der har vi godt og vel en meter ind. Bredden. Vi har lidt wind med de her julebrønde. De ikke fylder så meget. Trækker vi dem fra. Så har vi cirka en meter. Du har i hvert fald en meter på det korteste sted. Der, hvor du slet ikke har det samme som over i Meganen, det er højden her. Vi har jo herude, du har 40 cm. Selv hvor det er bedst, har du 41 cm. Der havde vi altså 65 cm over i Renault. Så meget mere plads den vej. Og Forden, den er bredere. Det er tydeligt. Vi kan næsten have tommelstokken, når den er foldet ud her, hvor den måler 118 cm. Så du har i hvert fald 110. Selv hvis vi går herned, så har vi en meter 3-4 cm, hvor den er smallest. Og fra bagsædet ud til kanten, ikke helt lige så meget som i Polestaren, vi er oppe på 86-85 cm. Og igen kan den matche Renault, når det kommer fra bund og op til kant. Herude har vi 45 cm. Hvis vi går ind, hvor der er allermest, så er vi ikke engang i nærheden af Meganen. Vi har best case her 60 cm, så skal det nok helst være en task, der lige kan tåle at blive trykket lidt på toppen. Så altså, Renault Meganen har egentlig meget mere plads fra bund og op til at hattehylden, den kommer. Den kan ikke helt være med på, hvor langt ind bagagerummet går. Men ja, det bliver spændende at se, hvordan det ser ud, når vi får barnevognen ind i bilerne. Og nu til dagens helt store spørgsmål. Kan vi få barnevognen ind i Renault Meganen og de andre biler? Og hvor godt er der plads til den? Vi har ikke gjort det nemt for os selv. Vi har taget sådan en Emma Junker med liggemål op til 3 år. Og nu skal vi prøve at få den ind i bilen. Håber vi deler med, det går godt. Altså, er du sindssygt glad for den her, Simon, eller hvor hårdfør må jeg være med den? Der er ikke plads til. Hvad er det lige til? Det er lige til øl, det her. Ja. Altså, vi får i hvert fald ikke resten ind på den her måde. Man kunne ligge det ene sæde lidt nede, måske. Ja, jeg tror, jeg vil prøve i stedet for. Kan vi måske have den sådan her? Åh, jo! Hallo! Det er fuldstændig lavet til det. Det her, det kommer ikke. Ja, det her, det kommer ikke til at lykkes, uden at vi lige får julen af. Det kan jeg se allerede nu. Det vil være et sølvt forsøg. Den er helt ned. Bum. Kan vi få plads til den her? Jeg tror faktisk godt, der kan få lov til at lukke det der. Så har vi lige 2 hjul. De kommer ind til lillemanden der. Bum bum. Pladsudnyttelse. Også ind med dem her. Det har faktisk lykkedes sådan nogenlunde. Kan vi lukke? Ja! Det lykkes! Barnevogn i den nye Megane. Stor barnevogn i den nye Megane. Du har faktisk stadigvæk plads til, men med det her, vi har splitsparket sæde domme, så vi har lagt den ene ned. Så er der stadigvæk plads til i hvert fald en person, halvanden person. Der er jo stadig, altså du har plads til hvad? En kuffert, 2-3 sporttasker. Der er faktisk stadigvæk okay plads, men det kommer aldrig til at lykkes at få det hele ind i bilen. Uden at lægge sædet ned. Så skal du i hvert fald have en mindre barnevogn. Videre til den næste.
Og nu til det næste levende billede, vores Polestar 2. Det lykkedes i Meganen, dog med et sæde lagt ned, om det er en succes eller ej. Men nu prøver vi over i Polestar 2 og ser, om vi kan få barnevognen ind der, uden at skal lægge sæder ned. Tror vi starter med at prøve at få den her ind. Det gik sådan rimelig smertefrit. Kom vi jo lige hente nogle hjul. Det var også meget nemt. Kan vi eventuelt få den her? Vi kunne faktisk godt give det her et skud. Altså, hattehylden hænger ikke rigtigt, men... Nope. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Det er faktisk anden take, vi har allerede prøvet på en anden måde. Det lykkes heller ikke. Tredje gang lykkens gang. Nu må vi se, om vi kan få det hele ind i Polestaren. Går til det på en ny måde den her gang. Ind med den her, så kan den man kan lige bøjes ind under. Den passer faktisk super godt der. Og den her, den kan ikke rigtig være der, rundt den der. Den kommer aldrig til at lykkes. Så vi gør sådan her, til gengæld. Jeg tror, vi kan have nogle hjul her. Ja, den er der. Og en hattehylde, der næsten går helt ned. Succes! Så vi kan faktisk godt have en barnevogn i bagagerummet på Polestaren, uden at lægge nogen sæder ned, i modsætning til Renault. Men der er så heller ikke mere plads overhovedet tilbage i bagagerummet på Polestaren. Så om du skal have noget bagage på bagsædet i Polestaren, eller du skal lægge det ene sæde ned i Renault, men stadigvæk har mere plads i bagagerummet, det bliver sådan lidt hip som hap. Ja. Dagens sidste gæst i vores bagagerums barnevogns plastest. Mustang. Det lykkes i Polestaren, og den har 10% mindre bagagerum på litermålene, end vi har over i Meganen. Og det er lidt den samme historie med Mustangen her, men derover der vandt vi lidt på, at der er noget mere bredde, og der er lidt bedre plads til de her store ting. Sådan der kommer det ikke til at lykkes. Det er faktisk lykkes sådan, men jeg tror faktisk, at Mustangen, der tror jeg, vi kan gøre det på en lidt anden måde. Hvis vi lige tager ham her ind til at starte med, og så tror jeg faktisk, vi kan tage den her ovenpå, for vi har lige lidt mere højde. Polestaren havde virkelig ikke særlig meget højde fra gulv og op. Her der tror jeg faktisk, der er vi lige indenfor. Et hjul, to hjul, tre, fire hjul. Det lykkes ret nemt i Mustangen, til trods for, at litermålet faktisk er mindre end over i Meganen. Men det viser også bare lidt, at det her det er en lidt større bil sammenlignet med de andre. Den koster så også i mindste udgave 60.000 mere end Meganen i Meganens største udgave med mest udstyr. Så ikke en helt færre sammenligning, men det viser meget godt, hvordan pladsen er i den bil, hvis du allerede har været ude og prøve Mustangen allerede. Og det var egentlig vores gennemgang af bagagerums test med fokus på den nye elektriske Megane, sammenlignet med en Polestar 2 eller en Mustang Mach-E. Skal vi sammenligne Meganen med nogle andre biler, så må I meget gerne skrive det til os, og så laver vi endnu en video. Det var alt fra Autohuset Vestergaard og vores bagagerumstest.